Ej, det kan jeg se, der er nogen, der ikke har. De sammen med kæden eller sådan. Ja. Du har taget den her, ikke? Jo, 2 gange. Med skrald på, eller gør man? Jeg kører bare ned. Du ingen fart på? Nej. Men der er ikke blevet repareret nede i... God tur. Tak. Gør mig, bare pres den igennem, den er ikke så slem. Den er meget værre, den ser ud. Og Hardy. Skal vi lige komme helt derop, og så skarpt til venstre. Yes, yes, perfekt, perfekt, perfekt. Det er godt. Ej. Kom igen. Er du i år? Ej, det var lidt mere venstre, så har du været der. Er du okay, Maxi? Hardy. Nå, kom så. Hardy. Nå, kom så. Kom så, Benji, ja. Fordi Når du ryger for nemt ud. falder ud af dem. Meget nemt. Men du kan bare lige holde musik, jeg har værktøj med. Bare lige holde den bag. Og er du sikker på, at de ikke bliver spændt for meget, ikke? Jo. Den henover, den er bare helt hvid. Den har jeg altså lagt mig ned på 2 gange. Når man kommer i og bare gerne vil hurtigt henover. Så Prøv nu. jeg fik den her cykel i oktober, ikke? Og så var det, at... Kom. Yes. Det er en man-killer, den her. Og bygget på et tidspunkt, og det er det. Mathias kører mountainbike på Amager, det fladeste sted i hele Danmark. Mega sejt. Ja, det er det, vi er. Nu er det altså ret fladt stykke faktisk. Nu er det ikke mere det her bakke. 2 sekunder. Ja, lige. Ja, men der var... Der var lige 2, hvor man bare lige punkterer dækket. Han er sådan en ligesom, der dirigerer trafik. En kommunalansat. Ja. Det var sygt. Her. Det var sygt. Her har jeg stået og gravet i 3 timer i det her fucking hul. Pisk i hovedet. Synes jeg i hvert fald. Ej, du! Så er det! Hvad så har det det sidste? Jeg kan ikke mere! Syre! Kom nu! Shit! Det er godt, Hansi. Afsæt! Go! Kom så hele vejen! Kom nu!
Der er godt ved bremser. Så det er ligesom sådan en flok, Nu kunne I høre midt i den bremser også, hvad der kunne igennem det. så det er som sådan en flok gæst der. Det er noget med Ej, jeg er bare... Ja. Ui! Ja, men den hjalp ikke rundt. Ui! Du kommer nok ikke så hurtigt op af, som I gør. Ja, God tur. jo tak. Hen over den sten der. Den er ikke så slem, man kan bare... Ja, ja. Så... Fisseknip, mand. Det var så typisk, mand. Nu har jeg lige købt ekstra, og så bruger jeg det, fordi jeg tænker, at det skal være... Må det se, hånden knækker. Der. Oh. Og meget alternativ rute op. Ja. The walk of shame igen. Du har en stram booty i det der.